Olympia, det er lige før starten her. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det meget fint. Ja. Lidt nerver på. Mm. Har du været ude og kigge lidt på ruten? Jeg har kørt en enkelt omgang, ja. Ja. Hvad tænker du derude? Det er jo en teknisk hård bane jeg i dag. Jeg tænker, at den bliver fedtet, og man skal jo løbe på gangen. Ja. Og pisse. Ja. Hvad er forventningerne til dig selv? Ja, jeg skal ud og have det sjovt. Og så må vi se, hvordan det går. Held og lykke derude. Tak.